Hej derude. Studiet i Lille Regnbue, midt i naturværkstedet i Danmark, er på 4 år blevet mit livsværk. Jeg er langsomt, men sikkert ved at etablere planter, nu med 4. generation her i naturværkstedet. 8 forskellige biotoper, fordelt i moduler med regnvand og insekter, fugle, frøer, salamander, fisk og forskellige dyr. Jeg samler frø fra alle forskellige planter her i nærområdet, og har oprettet en frøbank. Så har jeg mine urter, og mit urtemodul, hvor jeg som noget nyt har plantet 36 små pinjetræer, som nu er ved at afsætte grene. Jordbærplanter, de spreder sig i hele modulet. Og mine mynteplanter er vokset til små buske år for år. Alt komposteres her på stedet og genanvendes. Min vandopsamling foregår i 5 regnvandsbeholder, og det opsamles op fra taget. Urtehaven kommer nu med afgrøder for anden gang i år. Kartofler, gulerødder, forårsløg, med egne frø og persille. Forårsløgene, det er 2-årige. Ærter for anden gang i år. Og californiske valmuer. Jeg har
igennem 3 år arbejdet med at finde grosteder til natlysplanten. En fantastisk plante. Og insekterne elsker dem. Nu samler jeg frø. Masser af frø. Dem spreder jeg i grøftekanten på vejen hen til en lille butik. Hvor jeg handler til daglig. Ellers så har mit modul med nedsivning og rodzone etableret sig. Og det er ganske smukt. Her kommer et lille skyggebed, hvor der skal stå bregner og løgplanter til forår. Mit lille studie, som jeg kalder Lille Regnbue, er også mit hjem. Og her arbejder jeg 24/7, 365 dage om året. Vognen er udstyret til helårsbrug, og er nu klædt på til at fungere off-grid. Og til næste år kommer der solcelleanlæg, som skal forsyne hele anlægget med strøm. Det var en lille rundtur i naturværkstedet i Danmark. Formidler Erik Mikkelsen, Guardian of Nature fra Lille Regnbue. Hej hej.